Det er et instruktionsvideo fra Hans & Nitz, og jeg viser her, hvordan jeg laver en venstredrejet vrang i et omslag. Jeg har omslaget, som jeg er nået til, og det skal så strikkes venstredrejet vrang. Det gør jeg ved først at vende omslaget. Med højre pind, så stikker jeg ind i bagerste del af omslaget og igennem lykken, eller omslaget. Så er det drejet nu mod venstre. Sætter tilbage på pinden. Og så strikker jeg frem. Venstre drejet. Frem i et omslag. Jeg viser det lige igen. Her omslaget. Jeg tager min højre pind ind bagerst i omslaget og ud igennem her. Af pinden, tilbage på pinden og så strikker jeg frem. Så har jeg venstre drejet frem.